Her præsenterer vi KTS-maskiner sine tømmerhængere. En tømmerhænger er et uundværligt redskab og værktøj i forbindelse med sag. Modellen vi ser her, det er 8,5 ton, monteret med et nummer større kran på 6,30 meters rækkevidde. Det er 3,5 ton meter kran. KTS har større hængere 10 ton, 11 ton og 14 ton. Og så lages der også en liten V-hænger på 7 ton. Største kran er 5 ton meter kran med 7,5 meter rækkevidde. Der er løse labanker, sådan at du ikke får skade på stående træer i skogen. Der findes flere forskellige størrelser på tømmerklo. Der findes en lang række ekstra udstyr både til hænger og kran, så du kan få et alsidigt redskab i en KTS tømmerhænger. Der findes 4-5 forskellige muligheder, når det gælder hydraulikpaket. Her ser vi billigste standardudgave. Vi anbefaler at tage den, som er mere avanceret med flere funktioner i de to yderste